Muskelenergiteknik er C01-ledet, altså det atlanto-occipitale led, foretages ved, at patienten ligger på ryggen på briksen. Hovedet skal ikke eleveres eller noget, så her har vi lagt hende for fodenden. Jeg ligger med et såkaldt gaffelgreb langs linea nuca, altså langs occipitalkanten, og det vil sige, at C1 vil cirka ligge i det her niveau. Så ligger jeg under her, en hoved, og det er vigtigt, at jeg er afslappet i min underarm og også i min hånd. Jeg må altså ikke løfte en hoved, så læser der ligefrem ikke er kontakt mellem briksen og min hånd hernede. Herfra laver jeg et gaffelgreb igen oven på patientens hoved og beder herefter patienten om at føre hanen ned mod halsen. Der. Nu er patienten i sin barriere, og herfra vil jeg bede patienten om at først og fremmest at kigge bagom, altså op mod min hånd, der holder ved på hovedet. Og her skal jeg mærke, om der kommer spænding af cervikaldelen med min hånd, som ligger på det atlanto-occipitale led. Og det kan jeg ikke mærke, så jeg beder patienten blidt om at løfte hagen mod loftet. Der kommer spændingen, og så holder vi spændingen i cirka 7 sekunder eller mere. Og så tager du en dyb indånding. Og det, man puster ud, kigger patienten ned og slapper af og fører yderligere hagen ned mod halsen. Så kigger du op igen. Og jeg kan stadigvæk ikke mærke, at der er spænding på, så jeg beder om et lidt løft. Ja, det er fint. Og en dyb indånding. Og pust af. Teknikken udføres 3-5 gange.